Myrefri kvik udvanding virker effektivt mod hele myrebo. Produktet er baseret på naturlige aktivstoffer og er hurtigt nedbrudt. Kassen åbnes, og inderposen rives eller klippes op. Opbland 40 gram myrefri kvik udvanding i 1 liter vand. Hæld blandingen direkte ned i myreboet og på gangarealer i en omkreds af 25 cm omkring boet. Du opnår den bedste effekt ved at vande morgen eller aften, når myrerne er mest aktive. Gentag efter en uge, hvis der er flere myrer. Den opblandede mængde skal bruges samme dag. For korrekt bortskaffelse af rester og emballage, læs etiketten bag på produktet.